jeg aner ikke, hvem det er, hvad der er ved, og hvad der er under, og hvad der er og, og public, og hvad der er offline, og det er meget forvirrende, okay? Jeg aner ikke noget, jeg ved bare, at beskyldningerne og, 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 og mistænkeliggørelserne og rygterne og alt, den her, alt det usagte men mellem noget sagt og man gætterierne og tavsheden og min egen baggrund og mine forestillinger og folks underlige udsagn og Hans adfærd og mine egne chok og spekulationer og det, jeg har i den her famøse bagage, jeg har blandet sig sammen. Jeg har det elendigt, fordi han har jo nok selv gjort det, ikke? Men der er masser af lyse ender, og det allermest ægle, det er måske, hvis øh... altså, hvis der er så mange usandheder, så det er det at ben for sig selv, og man sidder tilbage og sådan noget. Hele den her, et er at leve, og, og så og lade være med at overhovedet at fortælle noget som helst, ikke også? Jeg er ikke klar over, hvilket helvede der, det er at gå rundt i. Et af, hvad der er foregået, og det er ekstremt, ikke? Og det er der så nogen, der næsten taler om det, som om det er hverdagsbegivenheder, værdags, noget af, og noget af det, det er office, jeg, altså hverdagskost, ikke? Og det, så skulle man lige pludselig være specielt uh, pylderød og Det var sygt, ikke? Men, men altså, der er ingen, der siger noget og ved noget eller noget. Og jeg synes, det er underligt, at man griner op i hovedet på mig. Og jeg synes, det er underligt, at jeg stadigvæk ikke fatter, hvad der er pågået. Og jeg ikke kan komme til at tale med dem, som er blevet beskyldt for det, eller gjort noget, eller som ikke har gjort noget, som ved noget. Jeg kan hverken komme til at tale med nogen, der har været involveret, eller ikke involveret, eller noget. Og det er et stort øh, paranoid cirkus, hvor jeg selv skal være rundt og for alt det, jeg i hvert fald bare intet ved om, ikke? Og det er... Nej, på en måde under jeg ingen mennesker at skulle opleve så meget frygt ind i kroppen. Men de havde alligevel godt af at skulle mærke det, fordi det ville oparbejde noget empati. Fordi at, at lidelse giver empati. Og der er også nogen, der siger, at din sjæl bliver trygt smuk og smerte. Det må man da så håbe, at vi alle sammen får en smuk sjæl, og måske ovenikøb et smukt læge, men det ved jeg ikke ret meget om. Men, øhm, men øhm, sandheden, den er i hvert fald ikke lige tilgængelig. Den er også ildehørt jo. Den må jo komme frem og lade før eller siden, fordi at der er nogen, der betaler en pris, og det gør de altså med alt den frygt, der pipler rundt i deres krop, så de ikke får deres søvn, så man ikke kan spise noget, så man har det enormt elendigt. Og hvis der så oven er trigger, der skræmmer en yderligere, så har jeg meget svært ved at finde ud af, om det er et menneske, eller hvem det er, jeg er ved at gøre. Tak.